Åh, ja. Jamen, goddag, goddag, mine damer og herrer. Goddag. Og vores værelse er lige heroppe. Lødt heroppe. Velkommen til endnu en dag i solen. Det har været rigtig dejligt hyggeligt. Vi skal ud og køre nu. Vi er blevet sultne. Men allerførst skal vi lige lave lidt serviceting på vores udlejningsfjert her, fordi at, der var ikke noget springer at fiske på. Jo. Så da jeg skulle bruge springer på vinduerne, som var helt støvet til, så lignede det noget, der var røv. Så jeg har blandet noget vand og noget sæbe, så skal vi lige have fyldt på. Og hernede bøger her, det kan være ned til minus et eller andet 20-25 grader, så... Hvor fanden er motoren henne? Nå, den ligger der. Den er væk. Hvor er pinden henne? I sådan en her? Den er borte. Der er ikke nogen pind i den? Nej, jeg holder. Pinden er væk? Jeg holder. Okay. Ja, pinden den skulle sidde herovre et eller andet sted. Ja. Skulle. Nå. Men vi har det hjemmebryg her. Det har vi. Så det skal vi lige have hældt i. Der sidder sådan en filter i. Så piller vi lige filter ud. Så er det lidt nemmere at få tingene i. Det tager sgu da meget. Ja, den tog næsten det hele. Det gjorde den faktisk. Prøv at se, hvordan motoren ser. Den er støvet hernede i motoren. Helt vildt. Det er den. Jeg har låget. Ja. Så kan den her ryge i bagagerummet her. Så kan den næste få klædet af den. Nå, skal vi se, om det virker? Hey, det virker jo! Selvom sprinterne står lidt oppe i luften her. Det er heller ikke så tit, man bruger den hernede. Nej, det er ikke noget, der bliver brugt så meget hernede. Sådan der. Så hvad vi kan se lidt mere ud af vinduerne. Vi er kommet til... Hvor er vi indtaget henne? Vi er i Sankt Augustin. Ja, vi er ved Sankt Augustin i hvert fald. Nej, det her det er Sankt Augustin. Er det Sankt Augustin? Ja, okay. Ja. Jamen så har vi kommet til Sankt Augustin, og har vi aldrig været før, sådan rigtigt. Og det bliver vi enige om i dag. Ja. Det skal vi prøve. Ja. Vi skal ud og se, om vi kan finde noget godt at spise herude i Sankt Augustin. Jamen som jeg sagde, vi har faktisk aldrig været herude. Ikke sådan rigtigt. Nej. Det har vi ikke. Vi har været et par gange inde i centret, ja. Og så... Det er jo altid noget, man kører igennem. Det er jo Sankt Augustin på vej fra lufthavnen, og så ud til plejedagen. Efter kører vi igen i Sankt Augustin. Men hvor skal vi holde den så? Jamen, vi skal jo ind her, tror jeg. Ja. Hvis vi skal ind og... Ja, vi skal ind i centret et eller andet sted på en eller anden måde, ikke? Ja. Og vi fik vaskevinduet, så nu kan man se ud af det. Så det er jo ret dejligt faktisk. Det kunne man ikke før. Der var det sådan rimelig tåget og snasket. Men Sankt Augustin er faktisk en rigtig, rigtig fin by. Fordi der er rigtig pænt her. Ja. Det er der. Og det er noget, der er blevet hældt en masse penge i. På et tidspunkt. Ja. Jamen ja, deres renovation af området herude, det startede jo her. Nå, det startede i Sankt Augustin. Ja. Okay. Fedest. Altså Sankt Augustin er jo fedt, fordi herude det ligger jo faktisk ret tæt på. Ja, du har vandet tæt på. Ja. Det skal vi i hvert fald ned og kigge på. Ja. Det skal vi. Inden det bliver mørkt. Inden det bliver mørkt, ja. Og det bliver jo selvfølgelig hurtigt mørkt hernede, det gør det. Ja. Og så er der rigtig meget privat herude også. Ja, og det er rigtig svært at finde sted at holde. Ja. Fordi en gang for mange år siden, da vores datter hun var en lille pige, der var vi herude, og der var lige ude at gå rundt, og der holdt vi herude. Der var lige en plads der, skat. Vi har fået en plads her. Parkeringsguderne har været med os. Ja, det... Og der holdt vi herude, der holdt vi måske nok et sted, hvor vi ikke måtte holde. Og der fik vi en parkeringsbøde. Ja. Og der kom politimanden hen og snakkede med os og sådan noget, og så fik vi annulleret parkeringsbøden. Ej, det var ret sjovt. Ja, han var meget. Han var så sød, det var han. Ja. Så de dumme turister, de fik en annulleret parkeringsbøde. Ja. Nå, men vi fik jo sat bilen, som I nok lagde mærke til jo, og så begyndte at gå. Så går vi ned mod vandet, og, jamen det, og som jeg også siger, det er sjovt, vi har faktisk aldrig været herude, sådan rigtigt, og det skal vi have lavet om på. Det gør vi nu, i dag, laver vi om på det. Og det ser jo, det ser faktisk allerede lovende ud. De har der swimmingpool derinde, og det er da fint sted, det derinde. Ja. Hva? Det ser da godt ud. Det er da en fin udsigt, det skal vi lige have tjekket op på. Jeg kan se, at der står Karolina på siden af huset.
det gør der. Men vi gik jo lidt, lige pludselig blev det overskyet, jo sådan, tror klokken var, hvad var klokken? Da det blev overskyet, klokken var jo 3 eller sådan noget, der begyndte det at blive overskyet. Ja, så sad vi dernede til klokken 3:30 eller sådan noget, og så blev vi nej, kommer nok ikke mere sol og sådan noget, så vi gik op og sådan noget. Så gik der en halv time, så kom der sol. Ah, ja, sådan er det jo. Men mine damer og herrer, se en gang her, er det ikke smukt? Og der er der noget indgang her, det ser der. Er det noget privat? Er det privat, det derinde? Det er sådan en lille privat hotel, tror jeg. Ja, Carolina. Det ser da rigtig fedt ud. Kan lege? Ja, man kan selvfølgelig lege det jo ikke. Det ser da fint ud. Hvad synes I, mine damer og herrer? Hvad synes I? Og i øvrigt, jamen, endnu en gang velkommen til vores lille ferievlog her. Der er ikke så meget at sige andet. Husk at trykke på abonner-knappen og like-knappen og alle de andre knapper, I skal trykke på. Ja. Og husk at gå ned i beskrivelsen hernede, og så se på alle detaljerne, som jeg enten skriver, eller om I skal i kontakt med os via mail eller andet, så står alle oplysningerne dernede. Og husk at gå ned og give vores store sponsor her, JM Murfirma, noget love. Hans detaljer står også hernede. Det er vores svigersøn jo, og han laver et fantastisk stykke arbejde. Så hvis I har brug for en mur i Syd-Sønderjylland, så er det JM Murfirma, I skal gå. Så det er bare sted ind og tjek ham ud. Der ligger billeder inde på hans webside og på hans Instagram og Facebook profil. Det gør der. Men se lige en gang her. Ja. Mine damer og herrer. Og så skal vi lige huske en gang også, at hvis I vil se, hvad vi går og laver og sådan noget, inden videoerne kommer ud, så er det ind på vores Instagram. Ja. Det er også nede i bunden dernede, fordi at, der er vi rigtig flittige til at lægge billeder op og lægge tekst om, hvor vi er henne og hvad vi foretager os. Så det er ind på vores Instagram. Der er links til det hele nede i bunden hernede. Ja, vi skal have noget kærlighed på vores Instagram. Ja. Kan I hjælpe os med det? Ja. Og gå ind og like vores Instagram og skrive nogle kommentarer derinde. Ja. Vi svarer rigtig gerne derinde. Vi svarer på Messenger, og vi svarer på Instagram-siden, og selvfølgelig i beskrivelsen her nede i bunden her, hvis I laver en kommentar. Så skal vi nok svare. Det er helt sikkert. Man ser lige en gang her. Se et fint ocean her. Er det ikke smukt? Det er faktisk rigtig fedt herude. Det er der. Har altså lækkert herude. Ja. Ved I hvad, mine damer og herrer? Vi bliver herude, til solen den går ned. Det var ikke så længe. Vi skal se en solnedgang i dag. Det skal vi. Og I skal have lov til at komme med. En solnedgang på Gran Canaria, det bliver bare ikke bedre. Nej. Ikke for os i hvert fald. Nej. Det er bare et sted, vi elsker at være. Det er det altså. Her er super lækkert hernede. Vi elsker det i hvert fald. Den fedeste solnedgang, det er ude i Mellem også. Ja, for der kan man se, den går ned i vandet. Ja, i vandet. Ja. Det er vildt. Der skal vi også ud en aften og se den, fordi den går ned et andet sted, end den gør om sommeren. Ja. Og det er faktisk endnu vildere. Ja, fordi fordi det er lige ude i vandet. Det er lige ude i vandet, ja. Det skal I også have lov til at se. Den solnedgang. Smukt. Ja. Prøv lige at se en nedkørsel, der er herovre til garagen til det hus her. Den er stejl, den er. Det er den altså. Det er også et bakket terræn, jo. Som man er, vi er landet i herude. Ja, men der er ikke trapper, ligesom der er ude nej. I Puerto Rico. Nej,
det er der ikke. Det er der jo. Men der er også elevator herude i det center her. Det, ja. Det mener jeg da i hvert fald, der er. Nå. Nu bliver det spændende. Se om vi kan finde et eller andet sted og få noget mad. Det tænker jeg. Vi er faktisk også lidt senere ude jo. Det er vi. Der kom lige et par forhindringer i vejen. Så gik der tid med det jo. Det var også dejligt. Det var skønt jo. Hvor var det? Så har vi jo en chance. Og det er jo forbrugertip jo. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har sagt det, men så jeg gentager lige mig selv. Hvis der er ikke ud og spiser og sådan noget, ikke, og så I tænker, vil vi spise det og sådan noget, ikke? Så brug tiden, når I er ude om aftenen, på at gå rundt og kigge på at se, hvad tjener de serverer for folk. Så kan I jo se maden jo. Og det er faktisk en meget god indikator på, om man gider spise det eller ej. Det er at gå og se, hvordan maden ser ud, der bliver sået. Ja, en spar er også jo. Kæmpe spar. Og charcuterier, der er slagtafdelingerne hele derinde. Ej, hvor fedt. San Augustin, det kan altså også noget. Det kan det. Og en dame, der snakker meget højt. Hun snakker også med sine børn, ligesom vi gør. Ja, det er så sjovt. Det er det. Det er sådan, det skal være. Så kom vi lidt op i højderne. Op på rapodet heroppe. Ej, det ser faktisk meget sjovt ud, de der boliger der. Det gør de. Og der er en, der er ved at blive renoveret derovre. Ja. Skal lige passe på gelænderen, som ikke er der mere. Men det er jo centret jo. Men jeg kan da se, der er der noget, der er lukket her. Det er der da. Men jeg ved ikke, om det vi skal... Det var det, du sad og spiste. Var det det op? Ja, ja. Hvor du fik det skidt? Jo, som Serena hun sagde, så har vi spist det op en gang for mange år siden. Og jeg fik noget dårligt sovs derop. Og 100 på, det var sovsen. For det kom lynhurtigt, det gjorde det. Og jeg kan godt sige, at det kom hurtigt igennem mit system en japansk bullet train. Det sagde det bare. Så der gik lige 2 timer med det. Det var fandme ikke sjovt, det var det ikke. Så der skal vi ikke op og spise. Det skal vi i hvert fald ikke. Har du fundet, hvad du skal have at spise? Ja. Ja, og hvad vil du have? Jeg skal have en snitsel med sovs. Snitsel med sovs? Ja. Og hvidløgsbrød, ikke var det, du sagde? Jo. Ja. Ja, det er sådan en omfattende kort, de har her. Det er det faktisk. Og jeg tror, jeg skal have... Jeg tror, jeg tager mig en rejekort til. Fordi dem har jeg ikke fået nogen af overhovedet, jo. Og så skal jeg have mig en søtunge. For det har jeg jo heller ikke fået nogen af overhovedet. Jeg tror, det bliver sådan, det skal være. Ja, mine damer og herrer, så lykkedes det mig at få en rejecocktail med de små rejer på. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før hernede. Er der dog store rejer, ikke? Nej, det er udelukkende små rejer, det her. Det har jeg aldrig prøvet før, men det ser da faktisk godt ud. Og så er der et halvt æg i også. Nej? Ja, det ser da fint ud. Det skal nok blive spændende at spise. Og hvidløgsbrød, det ser godt ud. Lidt anderledes, ja. Det ser dejligt swappy ud. Ja. Oh, ja. Jamen, ja, det skal vi nok få glæde af, det her. Det skal vi da. I hvert fald i tænker. Ja. Er der godt med garlic i? Mm. Skønt. Nå, skal vi lige få smag på den her lækre planke her med rejer på? Vi starter bare her fra en ende af. Det smager jo som det skal jo. Ja. Men det er jo stadigvæk frisk. Det er jo ikke noget i lage eller noget jo. Åh, nej. Det er friske rejer, det. Ja. Det er det. Og så et halvt æg. Det har jeg aldrig set før en rejekoktail. Nej. Hvor var det, du fik den der kamphusling her engang? Det var på Havs. Var det på Havs? Ja. Så er du i gang. Det ser fint ud. Hvad siger du til maden? Det ser fint ud. Ja, det er en fin snitsel, du har fået der. Ja. Og så har du fået de kanariske kartofler. Ja. Så er du glad, hva'? Ja. Ej, de smager også godt. Ej, det har jeg jo selv bedt om. Nå, ja, det er rigtigt, jeg gjorde det også, ja. En schnitzel? Er det med svampesauce, ikke? Jo. Ja. Og mødkvæg. Er den varm? Og jeg har fået en god søtunge her. Og der stod, den skulle være super. Ja, den ser ikke så super ud. Den ser tyk ud, men den ser ikke så stor ud. Men lad os nu se. Og jeg har også fået dem her selvfølgelig. Det smager jo dejligt. Du har også fået hvidløst. Jeg har fået rejekoktail. Rejekoktail. Mm, det har jeg. Dem har jeg ikke fået så mange af. Nu har jeg fået rejekoktail i dag. Ja, jeg har faktisk fået et par stykker nu. Det har jeg. Det er nummer 4. Er det nummer 4? Du har styr på det?
Nå, hvad siger du til det? Smager det godt? Den knaster lige. Ja, men den er varm, ikke? Jo, den er meget varm. Ja, det er den her nok også. Ja. Lad os komme i gang med det. Så kan jeg lige smage på min tøjtumme, mens så indesmager det køler lidt af. Og du har også fået kanariekartofler? Yep, det kan jeg godt. Vi starter lige med det sure her. Vi skal lige have citronen ud over. Sådan der. Og så skal vi tørre fingrene. Jeg likede faktisk de søtummer, jeg har fået hernede. Jeg har faktisk ikke fået min fiskekniv til. Nej. Det mangler jeg altså. Det mangler fiskekniv. Fordi så kan man lige stikke kniven ind under her og gøre sådan her. Så man skal være lidt mere forsigtig. Så ikke engang, hvordan den glider fra her. Det er da fint. Og det var da... Ja, det var nemt. Første stykke. Hvad er der med det søtunge, som gør... Hvad siger du? Hvad er der med søtungen, som du synes, der... Ja, man kan godt lide kød. Det er det hvide kød. Det smager godt. Ja. Har en god smag. Og så smager den rigtig godt, når den er grillet også, ikke? Mm. Nå, vi fortsætter inden Henrik, han får spist resten af tiden. Jamen, så er det tid til en midtvejs. Og det er ikke en midtvejsgrise, vel? Nej, det er det ikke. Og så skulle jeg lige vende min fisk her engang, så røg den bare benet. Det gjorde det så. Den gled rimelig hurtigt af. Normalt så plejer jeg lige at løfte den op i benet, og så vende den om en gang. Men den gled helt af af sig selv, det gjorde den. En god snitsel. Ja. Og du blev overrasket, gjorde du ikke? Ja, det er faktisk akkurat. Lige nøjagtigt, ja. Og så 10 til, var det? 11,5 eller sådan noget, ikke? Nej, enten var det 10,95 eller 11,95. Og en kalvesnitsel. Ja. Det er altså billigt, der. Det ser man altså ikke hverdag herude. Det gør man ikke. Det plejer at være gris, man får snitserne af herude. Det er jo rigtig godt. Og det er min fisk også, den er også god. Ja, det er det også. Vi sidder her og hygger i San Augustin for en gang skyld. Så er der næsten gjort rent bord her. Der er sådan set ikke mere at spise af fisk her. Og du var glad for den over? Ja, den er flot. Der var lige en enkelt rå kartoffel. Ja, eller et eller andet. Den havde i hvert fald ikke fået nok. Det havde den ikke. Men ganske udmærket mad. Ja. Hvad siger du til det? Hvor er vi henne? Rating? Hvor mange stjerner? Tre. Tre stjerner? Ja. Jamen, jeg er enig. Det bliver tre stjerner herfra. Det gør det. Grunden til, at du giver den tre stjerner, hvad er det? Det er blandt andet på den her kartoffel, så synes jeg, at de godt kunne have noget bedre grøntsager. Ja. Fair nok. Det er jo det. Og mine tre stjerner, de ryger udelukket på grund af, at der stod, at det skulle være en super søtunge. Og det synes jeg ikke, det er. Fordi en super, så er den sådan meget stor. Den her, den var normalt større. Den samme større, som alle de andre, jeg har fået. Og det samme pris, som de andre har fået. Og så har jeg mig lidt mistænkt for, at den er stegt. Og i grillen. For jeg synes, jeg kan sige, smage smøret i fisken. Det synes jeg. Så det er sådan lidt, jeg synes ikke, den smager som en grillet skal. Det synes jeg. Men sådan det er jo. Tre stjerner over hele linjen. Det er det. Det er vi enige om. Jamen det var jo aftensmad jo. Så jeg tror faktisk, det udtales maleren på dansk. Måleren. Nok noget svensk eller norsk eller noget af den stil og sådan noget. Men det var ganske udmærket. Og aftenskade, det var 63,48 for sådan en omgang der. Og nu har vi også fået forret og sådan noget. Ikke? Ja, man kan godt se, som vi lige snakkede om, man kan godt se hernede, at priserne har fået en tand opad. Ja. Over hele linjen. Det er blevet en lille smule dyre. Det er det. Sådan er det jo. De skal også leve. Ikke? Tingene er også stedet hernede. Jo, ikke? Så ja, det er jo ikke at gøre jo. Så skal man holde sig for forretterne. Det, hvis man ikke vil betale jo, ikke? Og jeg vil gerne have en rejekoktail i ny og næ. Dem har jeg jo ikke fået så mange af. Nej. Nå, vi skal videre rundt i centret og kigge. Det skal vi. Men vi kender faktisk ikke så meget til centret herude. Det gør det ikke, så vi skal rundt og kigge nu. Det ligger faktisk en American Diner her, kan man kalde det. De ser faktisk meget godt ud af hans burger her. På skiltet her. Det ser da ganske udmærket ud. Det gør jeg. De har bare ikke så meget at lave herinde. Ej, det er nok også. Det er nok mest at lave, når der er høj sol og sådan ting, så noget, tænker jeg. Men der er der meget op. Der er også op på første salen her, der, og længere op og sådan noget. Nu skal vi lige, vi skal rundt og kigge, og så se, hvordan det ser ud, det her center her. Ja, så er vi faktisk kommet helt op på den øverste etage.
Er det lidt synd, at det er mørkt? Ja, for så havde været en fed udsigt ud over vandet her. Det havde der været. Ja. Der havde været den sygeste udsigt. Men altså, der er ikke meget, der er ikke meget heroppe i hvert fald. Det store hotel derovre, man kan se. Det ser også temmelig stort ud. Det gør det. Men der er da ikke meget heroppe, kan jeg se. Så det er hurtigt løbet igennem. Det er det. Min dame her har dødt. Jamen, der var faktisk ikke en skid op på det øverste deroppe. Det var første etage. Det var første, ja, den øverste etage. Så tager vi lige et hug ned her. Og så kan man lege scooter, hvis det er noget, man godt kan lide. Og så, ja, det er lige der, man kommer ind. Jamen, det er det faktisk. Ja, det er faktisk ude fra hovedvejen herude. Kommer ind herude. Og så er vi drejet rundt om hjørnet her, og så til højre. Og så holder vi nede bagved hernede. Og bonusinfo. Lad være med at hæve penge i dem her, fordi de har vildt høje gebyr. Det gælder over hele verden. Det gør det, ja. Så er der t-shirts. Det er faktisk meget fedt. Ja, ja. Og masser af t-shirts butikker og skobutikker og alt muligt andet. Det samme som der er ude i det Jumbo. Det er det samme alle steder. Ude i Jumbo. Ja, ude i Jumbo Center. Det samme alle steder. Ikke? Så. Og nogle gange kan man godt være heldig at finde noget godt. Ret skal være radio, ikke? Nu er det jo synd, at vi ligger og været rundt herude, ikke? Så der er jo også en del, der er lukket. Ja. Men der er også en del lukkede forretninger, altså forretninger, der er helt lukket. Ja. Det er det. Og derovre, der har vi spist en gang, som jeg lige forklarede i starten af videoen. Der skal vi så ikke spise mere. Det har sin helt naturlige årsager. De har da også en millingolfbane heroppe. Den ser da meget hyggelig ud i tak. Så kommer vi en tak længere ned. Der er lidt mere gang inden hernede. Ja. Så har man madsted over det hele her og sådan noget. Og bar og dit og datten. Der kan folk til at hedde ud og blive spritstive. Købmanden er der også her. En spar, en lille spar ligger der her også. Og en læderforretning. Ja, ja. Jamen det var den her etage her jo. Ikke så meget at se sådan set. Det er meget de samme butikker, også det med læderforretningerne og souvenirshops og sådan noget, det er stort set det samme. Så vi går en etage længere ned, det er faktisk det, hvor vi kommer fra, hvor vi spiser. Lige foran os. Ja, man skal selv tage ud og så vurdere det. Der er jo er masser af restauranter og barsteder og sådan nogle ting, altså jeg sådan herude, det er der. Altså jeg synes, det minder lidt Ala Cita. Ja. Bare på en, altså ja, nu er det sådan halvdødt, ikke? Altså, ja. Men altså, og så er der jo noget, der er åbent, ikke? Ja. Men igen, det er søndag. Det er søndag, ja. Man kan se, der er mange forretninger, og der er mange restauranter, der har lukket. Ja. Det kan man faktisk se. Og det er jo det er jo sådan, det er jo. Og så vil jeg godt lige komme et godt råd. Når I skal gå på offentlige toiletter, sørg lige for at have noget toilet, noget papir med dig. For det kan godt gå galt. Ja, det er ikke alle steder, der er papir inde på toiletterne. Det er der altså ikke. Nej. Nogle steder, der skal man selv have papir med endda. Ja. Andre steder, der hænger papiret, det hænger uden for toiletterne. Ja. Så man skal lige være forudseende. Det kan godt gå grueligt galt. Ja, man skal lige være forudseende hernede, ja. Ikke? Det skal man. Lige, det er mere turistinfo her. Ja. Nå, tror du, det er ved at være derhenad? Ja, vi skal gå rundt. Ja, lad os da gøre det så. Ja. Lækker vogn. Det er jo en græsk restaurant her, jo. Holder der en Porsche Cayenne der? Gejler der. Med orange striber. Vi er på opdagelse. Det er vi. Ja, vi har jo aldrig været. Vil du ned her? Ja, det synes jeg. Jamen, så går vi ned her. Vi kommer ned til vandet, kan jeg høre i hvert fald. Det gør vi. Ja. De er i fuld gang med at køre affald væk her. Jamen, så kom vi ned på stranden, som jeg stod og pegede på i starten af videoen. Det er jo så her. Det ser da hyggeligt ud, hva'? Det gør det, ja. Og hvis du starter her, så kan du gå helt ind til Annexo. Ja, det er hvor, hvor vi sad og spiste i den forrige video. Ja, på Pot Dragon.
Der kan man gå hele vejen. Og det er altså en god gåtur. Ja, så kan du det. Egentlig gå længere endnu, jo. Ja, det kan du. Du kan fortsætte med at gå jo derfra, ikke? Ja. Så kan du rent faktisk gå ud på selve stranden, og så gå langs vandet og hele vejen ud forbi man kan sige spidsen af Gran Canaria. Ikke om I kan se det, vel, men selvfølgelig er de her lys, I kan se herude, det er Nexocenteret. Ja, de fem lys. Ja, de fem lys, det er de der fem lys, der er heroppe. Det er Nexocenteret, der ligger der. Det kunne være meget hyggeligt med sådan en god tur en aften. Det kunne det. Men lad os gå op her, og så finder vi ud af, hvad der ellers sker her. Vi er på rundtur jo her i det mørke, i San Augustin, i mørket næsten. Jamen, så er vi stille og roligt på vej tilbage til bilen. Ja. Det er vi. Ja, men vil I ikke tænde lyset, fordi det er jo sgu lige have det her med. Og der hjælper det ikke noget at tænde lyset. Jeg kan lige prøve en gang, nu tænder jeg lige lyset. Og se, det er ikke en skid. Det gjorde det ikke. Det er jo heller ikke det barn til lyset, vi har fået her. Ved hvor meget man kan se. Man kan høre vandet, ja. Og det er jo en fantastisk lyd, jo. Står her ved helt sentimentale. Ja, der er noget derude sejl, ja. Man kan se noget, der blinker ud i horisonten. Ej, som jeg sagde, står her ved helt sentimentale. Også fordi vi snart skal hjem. Det kan jeg jo ikke lide. Vi elsker at holde ferie. Det gør vi. Men det gør alle jo. Sådan er det. Man skal bare være glad for, at man kan have penge til at holde ferie. Som jeg sagde, man skal være glad for, at man kan bruge penge til at holde ferie. Det er det. Og det skal man være glad for. Det synes jeg, der er godt. Det er ikke alles privilegier at få lov til at holde ferie. Det er det ikke. Det er jo trist jo. Vi har selv prøvet det i rigtig mange år. Vi havde faktisk 9 år, hvor vi slet ikke havde noget ferie overhovedet. Hvor det kun var faktisk, det var slemt med Serena. Det er stadigvæk, men altså, kom ind og løber der. Og der var det mig, der blev bare arbejde i 9 år, uden at holde ferie. En eneste ferie i 9 år. Der var holdt fri i weekenderne, ellers så var det bare at gå på arbejde i 9 år. Fordi der skulle tjene penge, for at vi kunne beholde vores hus. Så der var ikke så meget at gøre der. Og det er noget, min arbejdsgiver godt af, jo. De var jo rigtig glade for, at jeg gad at komme på arbejde hele tiden, jo. Det var de jo. Og udvise taknemmelighed for det. Det gjorde de ikke, fordi det var en lorte arbejdsgiver. Jeg skal nok lade være med at nævne navnet. Så de var simpelthen nogle røvhuller til sidst. Men sådan er det jo. Det får man jo syn for sagen. Fordi at langt hen ad vejen, så er vi jo kun et nummer hos de fleste arbejdsgiver. Jo. Desværre. Men så er vi næsten tilbage, hvor vi startede. Så skal vi lige ned og have fundet sparkøbmanden, og så skal vi ned til fjerten, den holder lige dernede. Men vi skal lige ned og handle et par juicer til Serena. Så hun har lidt til de sidste par dage. Ja, skal vi have en 1,5 liters vand. Ja. Så er vi sådan ved at være faktisk meget godt sat i det her. Mine damer og herrer, den store spar i San Augustin. Det tror jeg faktisk er den største spar, vi har været inde i nogensinde, det her. Den er godt nok stor. Og du kan endda få frisk appelsinjuice derovre. Ja, skal vi ikke det? Skal vi have 1 liter med hjem? Skal jeg holde den der? Den er en fin spar, det her. Den er stor. Den. Skal du have en trolley også? Ja, så bliver det fint at være på det her. Det er altså en god opfindelse, det her. Det smager vanvittigt godt. Det gør det virkelig. Og hvad den koster? Den koster 6 euro, ikke? 5,99. Ja. Smart off. Det er der til at rende, det der var lidt skæren. Og man skal huske, at den skal sige det der. Ja, den skal sige knik. Klik. Klik. Ja, knik. Og så er der lige slikstativet her. Der er godt nok også meget bum her. Ja. Det er der. Men det gider vi ikke have. Men det her, prøv lige at sige en gang her. Sikkert dog en lækker forretning, de har lavet her. Ja. Det går lige helt striven her. Det gør vi. Det ser altså fint ud. Flot. Og en meget velassorteret forretning, det her. Prøv lige at se, hvad de har. Blå kjole. I en sparforretning. I San Augustin. Ja. Hvor vildt.
Hvorfor ikke? Men de har meget her. Det er en meget, meget, meget fin forretning. Ja. Jamen, det var jo det jo. Ja. Så skal vi. Vi har lige fået købt en is her, og jeg skal have sådan en dobbelt karamel billionaires revenus danos. Og du tager dig en classic. Ja. Simpelthen. Ja. Vi har fået handlet ind her i Spar. Og nu vil vi lige sætte os her og spise vores is. Og sige pænt tak for i aften. Og håber, I har nydt turen i San Augustin sammen med os. Vi har i hvert fald hygget os og været herude, og så har fået lidt godt at spise og sådan noget. Hvad kan mere sige til det? En tak for i aften, og vi ses i den næste video. Og pas rigtig godt på jer selv. Ja. Hej så længe. Moin.